Her er Camilla. Hun er HR-medarbejder i en IT-virksomhed og har lige fået ansvaret for firmaets frokostordning. Vi kommer tilbage til Camilla om lidt. Kender du det, at når de sidste kommer i kantinen, så er der ikke mere tilbage af de populære retter? Til gengæld, så er der ofte for meget af den mad, som ikke alle vil have, og det ender med, at kollegerne er utilfredse, og I smider en masse mad ud. Hos Smagssans har vi lavet en løsning, hvor du nemt og hurtigt kan tilpasse mængden af hver ret i vores online-system. Du kan ovenikøbet ændre din valg løbende, og meget nemmere tage hensyn til de ansattes feriedage, eller hvis nogen arbejder hjemme en dag eller to. Du kan også vælge mad til blandt andet veganere, pesketarer og allergikere. På den måde får alle lige præcis det, de gerne vil have, og sammen reducerer vi mængden af madspild. Heldigvis har Camilla også hørt om frokostordningen fra Smagssans. Så nu får Camilla og hendes kolleger en lækker frokost, hvor der er nok af de populære retter, samtidig med, at de reducerer madspild og sparer penge på samme tid. Det synes Camilla er rigtig smart. Det synes Camillas chef også. Vær som Camilla, kontakt Smagssans og få mere af det gode og mindre madspild.